Gutter og gutinder. Gik i. God damn. Vi gik i. Nå. Så det hørte du. Du hørte ikke alle de andre ting. Nå. Vi er taget til en forladt skole i, fuck er vi, i Rosendal, i Tarm. Det skal være rimelig fucking crazy. Ja. Der er rimelig mange mennesker, der har skrevet om det, så det skal nok blive sjovt. Så må vi se, om vi møder nogen. Hvad gør vi? Tager vi den vej, eller går vi bagom? På hvad hvis der er en løs hund? Hvis de er hjemløse har en fucking hund. Bro, der er no way, jeg fucking fistfighter en hund. Der er no way. Hvad hvis der er nogen, der sover inde i den der? Den slugte lys. Ja, jeg troede lige, der var lys i kammeraten. Så jeg går derover og kigge. Er der noget derinde? Nej, GG. der er ikke noget her. Bro, hvis jeg lige pludselig hører sådan en hund knurre, ikke? Jeg kan love dig for, at jeg løber hurtigt. Den ude for main road vej. GG. Hvad GG? Du må ikke bare sige GG. Hør hunden. Det skulle du fucking langt væk. Er du sikker? Ikke helt, men ja. Wait, hvis der er en, der popper op i hovedet, det går galt for fucking ondt. Der er hundelegetøj. Der er no way. Der er et hundelegetøj. Se. Der er hundelegetøj der. Det var ikke mig. Det var ikke mig, der rørte noget der. Det var mig. Var det dig? Jeg var også gik. Hvad fuck gør vi? Fucking G-bugger. Hvor hvis der er hundelegetøj. Jeg tør ikke lyse ind i den der. Hvis der popper et fucking hoved ud. Der er reflektive ting. Hvad hvis der er nogen, der bor her? Hvad fuck gør vi? Jeg ved det ikke. Hvad hvis der er nogen, der bor inde i den der campingvogn? GG. Vi er nødt til at tjekke, den vi går videre. Det bliver crazy jo. Problemet er, jeg tror også, der var nogle campingvogne derovre. Det er kun de første 2. Jeg gider jo ikke væk en eller anden makker. Prøv bare at sove. Bro. Du kan ikke blive ved med at gøre sådan der mod mig. 2 sekunder. Er det en hunde fucking ting? Var det ikke de der trailer der? Det kan godt være. Vi bliver nødt til at tjekke campingvognen. Bliver jeg nødt til at tjekke campingvognen? Vi bliver nødt til at tjekke. God. Hvad gør vi? Jeg går ikke derind, hvis der er nogen, der bor der. Det gider jeg ikke. Så vækker jeg bare en eller anden stakkels makker, der prøver at sove. Gigi. Var det bare vores lys? Please sig, det var vores lys. Så du der lys i vinduet? Ja.
Det var kinda træls. Men hvad hvis der kommer en hund efter mig? Altså, jeg kan ikke løbe hurtigere end en hund. Og jeg har ikke lyst til at slå på en hund. Det vil nok også gøre lidt ondt. For mig. Hvis vi skal fight en hund, så er det jo max GG. Det er jo synd for hunden. Skal jeg åbne døren og tjekke? Okay. Eller hvad? Ja, så det kan vi godt. Hvis der hopper en hund ud på dig, jo. Nej, det var 2 sekunder. Så no joke lige nu. GG, mand. GG. Back the fuck off. Hvad nu? Bro. Og der er hundeskål. Nej tak. Ja. Undskyld, hund. Jeg skal ikke fuck med nogen køler. Nej tak. Mennesker kan håndtere. Men hunden, de er jo crazy. Nå, gutter og gutinder. Det var vores Rosendal-tur. Vi fandt ud af, at der var nogen der alligevel. Der var nogen, der boede der. Det var jo kinda træls. Hvor fuck skulle der også være en hund? Og det så sådan rimelig nyt ud. Ja, sådan rengøringsting og jakker og så videre. Altså, for en hjemløs tilstand, så det jo kinda nyt ud. Jeg ved ikke, om det var, hvad det er. Men der bor en eller anden derinde. Eller folk. Og det er tydeligt, at de har... der er nye hundeskål. Der er jakker, som ser rimelig nye ud. I forhold til, hvordan man ser i hvilken stand campingvognen er i. Og i hvilken stand campingvognen er i, og i hvilken stand så tingene inde i campingvognen er. Det er kæmpe forskel. Det er jo kinda træls. Det var altså et sygt sted. Det var Rosendal. Det var Rosendal. Det var kinda skuffende. GG rating. 0. Kom an på. Hvis man vil fuck med hunden, så kunne det nok godt være en solid 8 ud af 10. Ifølge billeder og sådan noget. Men hvis man ikke vil fuck med hunden, så er det nok en 0 ud af 10. Skal man holde sig væk fra det sted? Ja, så burde man nok ikke gå derind. Der om Karina bliver skuffet. Ja, det er jo. Det er jo.